komme med på en rundtur i vores Futura udstillingshus her i Solbjerg. Huset er 185 kvadratmeter og er bygget i forskudt plan, så det er tilpasset grunden. Vi kommer ind i en hall her, hvor vi har lavet sådan en garderobestang og nogle jernrør. Så har vi et badeværelse her, og der har vi lavet en fed detalje med en muret hylde. Så har vi 2 værelser, der ligger her. Det første er lavet som et drengeværelse, hvor der er en masse Lego. Og det næste her er et rigtigt prinsesseværelse, hvor vi har lavt siddende vinduer, så man kan bruge vindueskarmen. Og vi har bygget en prinsesseseng. Så på den anden side har vi bryggerset med rigtig god bordplads og store skydelåger til at skjule husets teknik. Og der er også lidt plads ud over det til opbevaring. Så har vi en stor dobbelt garage med udgang i den ene side og med en stor bred dobbeltport. Her fra hallen kommer vi ned i køkkenalrummet, som hænger sammen med stuen. Hernede er der en stor køkkenø med vask og spisebord, hvor Astrid sidder og arbejder. Der har vi lavet en muret bænk i facademursten, hvor man kan se, at den smelter sammen med det udvendige. Og så er der en rigtig fed vægfarve fra Dyrups. Her i køkkenet har vi også et viktualierum, som man kommer ind igennem en skabslåge. Der er rigtig meget hyldeplads. Så har vi her nogle fede wooden cubes, nogle egetræsmøbler, vi selv laver. Huset er jo et lavenergihus, bygget efter 2020-reglementet. Herinde har vi en afdeling med et kontor, og badeværelse og soveværelse, og en rigtig fed funktionsgang, som man kan bruge til nærkontor eller skabe eller soveværelse har vi her. Vi har rigtig fede gardiner fra Fischer Gardiner, som giver noget liv og noget miljø, og der er en stor skabsvæg i soveværelset. Så er der det store badeværelse her, hvor vi også har lavet en fed muret hylde til shampoo. Så kommer vi ud i køkkenalrummet igen og kommer videre ind i stuen, hvor vi har udnyttet pladsen over skabene i soveværelset til sådan en niche. Vi har malet gul for at give noget fed effekt og give noget kontrast til den rigtig høje rumhøjde. Og store fede vinduespartier igen. Et vindue her med en lavt siddende vindueskarm, så man kan udnytte den. Og så har vi lavet et fedt indvendigt vinduesparti til køkkenet, så at der er adskillelse mellem køkkenalrum og stue, men alligevel lidt åbent. Og her fra stuen er der udsigt til en sø, og så hænger det rigtig godt sammen med terrassen, hvor man kan gå ud fra køkkenalrummet.